Så var det sitte her som en der? Ja, her tror jeg, at jeg har det er hjemmestaden, hvis jeg har på et, at der kan komme som undskylder. Ja, nu har vi tvæg her i også skrive. Helt godt, hun finder på vilje, man kan skrive over i. Ja, tak for noget, den der. Det var bare en pen. Nej, det er udskrivet, jeg har det. Der skulle det være et tjern, som det burde være. Der skulle det være et tjern, som det burde være et tjern, ja. Ja, det skal være under nu. Ja, man lukker på igen. Ja. Du har hatt det? Ja. Så du lukker, skal vi ha etter til. Vi tar ikke lukker etter meg. Ja. Nei. Hva vil jeg lunch it out with Elsa Vera. Oh, but it's too kind of my Yeah, we did that. Okay, yeah. Okay, so. Okay.